I denne her video, der fortæller jeg dig, hvordan du kan finde specifikke ladepunkter langs din rute i Apple Maps og Google Maps på Apple CarPlay. Og husk som altid, hvis ikke du abonnerer på kanalen, så er det en stor hjælp, hvis du lige trykker abonner. Så får du også automatisk besked, når der kommer nyt indhold. Men lad os se på sagerne. Vi starter med Apple Maps. Først så skal jeg lige indtaste mig en destination, så jeg kan finde punkter langs min rute. Lad os sige, at vi vil til Skagen. Vi tager Skagen Havn. Så finder kortet mig en rute. Jeg er nødt til at starte min rute for at kunne tilføje punkter. Så det gør vi nu. Så er ruten klar. Og nu vil jeg så gerne finde et punkt langs ruten, hvor jeg kan lade. Jeg har 100% strøm, så jeg ved, at jeg kan køre en 180-90 km cirka. Hvis jeg åbner her, så trykker jeg tilføj stop. Jeg kan godt trykke på ladestandere, men så får jeg ladestandere lige her i området, ikke så langt fra, hvor jeg er. Den er primært beregnet til, hvis man er på vejen, og så siger, hov, jeg har brug for at lade, find mig lige noget i nærheden. I stedet for, så vil jeg indtaste navnet på den ladestander, som jeg gerne vil have fat i. Lad os sige, at jeg gerne vil lade på Ionity. Så skriver jeg Ionity og vælger søg i nærheden. Af en eller anden grund, så vender den kortet på hovedet ind i Apple Maps, når man laver den her øvelse. Jeg ved ikke, hvorfor det er, men det er altså sådan, det er nu. Det kan være, det bliver rettet i fremtiden. Men nu kan jeg faktisk en liste over ladere her. Jeg kan se, at jeg har en 50 km væk, jeg har en 154 km væk, og jeg har en 233 km væk. Så man kan sige, at i mit tilfælde, i den lille Fiat 500e, så vil jeg jo nok vælge den, der lå 154 km væk. Den tilføjer kun 3 minutter, så det passer jo egentlig meget godt. Havde jeg nu en elbil med et lidt større batteri, så kunne jeg måske vælge den, der lå 233 km væk. Men hvad nu, hvis jeg ikke vil lade på Ionity? Jamen, så kan jeg bare taste et andet udbydernavn i stedet for. Lad os lige gå tilbage. Jeg sletter her og skriver Supercharger. Supercharger Tesla, søg i nærheden. Nu får jeg så Tesla Superchargers. Og jeg kan se igen, der er en 19 km væk. Det er den, jeg har testet i Lyngby, tror jeg. Og så er der ellers derudaf. Og jeg kan scrolle ned igennem listen, og så kan jeg se, der ligger en her 185 km væk. Lad os se, hvad det er for en. Det er jo så den, der ligger på Fyn. Ja, det står på hovedet. Det er lidt mærkeligt. Det håber jeg, Apple får fikset på et tidspunkt. Og så kan jeg så tilføje den. Jeg kan så også se, at den tilføjer 15 minutter til min rute, så den ligger jo ikke lige ved motorvejen. Det kunne være, jeg hellere ville vælge noget andet. Lad os lige tage et tredje eksempel. Jeg kunne godt tænke mig at lade på Allego. Fordi dem ved jeg, at der er cirka 180-90 km væk, nemlig den ved Odense, og den tilføjer kun 4 minutter til min rejse. Det er den der. Så kan jeg vælge den. Og så kan jeg egentlig bare sige tilføj stop. Og så er jeg på vej. Når jeg så når frem til den lader, så kan jeg jo lave en ny tilføj stop langs ruten og vælge en lader, der ligger i den afstand, som min daværende range så har, afhængig af, hvor meget jeg så har ladet op til på Allego. Lad os afslutte den her og prøve at gå over i Google Maps. I Google Maps, der har jeg stort set de samme muligheder. Sjovt nok, inde i appen, når man bruger den på telefonen, så er der en funktion, der hedder søg langs ruten. I CarPlay, der er man nødt til at tilføje et stop. Jeg gætter på, det er noget af de begrænsninger på, hvad andre udbydere kan få lov til at lave i deres apps på Apple CarPlay. Jeg tænker, det måske fungerer lidt mere Google-agtigt, hvis man bruger Android Auto. Det er klart, at Apple som førsteparts udbyder har et lidt lækre interface. Der er det lidt snyd i forhold til Google. Men nu har jeg jo CarPlay, så det er det, vi må nøjes med i dag. Jeg starter med at tilføje en destination.
Vi kan jo tage Skagen igen. Bum. Og så har jeg en rute. Og er klar til at køre. Nu vil jeg så gerne tilføje et ladestop. Og det gør jeg på den her måde ved at klikke tilføj stop. Så får jeg nogle standardmuligheder her, jeg kan søge på, men vi vil jo gerne finde en bestemt lader, så vi kan jo prøve at lave samme øvelse. Jeg trykker heroppe og skriver Ionity. Lad os se, hvad der sker. Så viser Google mig et kort over de Ionity-ladere, den har fundet. Den drejer det ikke på hovedet, den zoomer den endda lidt ud, så jeg kan se det. Det synes jeg jo egentlig er meget lækkert. Jeg synes så til gengæld, deres visning herover er måske ikke helt så fed, for jeg får ikke sådan et overblik. Jeg skal ligesom bladre igennem. Men jeg kan se, der er 403 km væk. Så kan jeg komme ned til en, der var 50 km væk. 155. 233. De er nok de samme to, som Apple havde. Så der vil jeg jo nok vælge den her i min lille Fiat. Men lad os prøve at lave den samme øvelse med Superchargers. Så der kommer den med en lidt sjovt valg her, fordi jeg får en, der ligger sådan helt ude til siden, væk fra min rute. Jeg ved ikke, hvorfor den ligesom er med. Den har nogle andre med. Og en anden ting, jeg har bemærket ved Google Maps, det er, at den tager ikke den supercharger med, der ligger her på Fyn. Jeg ved også, der ligger en ved Fredericia. Jeg kan godt, hvis jeg ind i appen sådan zoomer ind og siger søg det her område, så får jeg dem frem. Men af en eller anden grund, når jeg kører den på den her måde via navigationen i CarPlay, så dukker de ikke op. Det er lidt mærkeligt. Jeg tænker, det er en fejl, men selvfølgelig ikke super fedt. Lad os lige prøve Allego til sidst. Her får jeg igen nogle forskellige valgmuligheder. 117. Lad os prøve at se. Så har den en der, nummer 2, som ligger længere på, fremme på min rute. Jeg tror, nummer 3 faktisk er den, der ligger tættere på. Lidt sjovt, at den nummererer dem i den rækkefølge. Men jeg kan dog finde mit stop, som er den, der ligger uden for udelse, som vi plejer at bruge. Og så kan jeg tilføje den. Og så er jeg på vej. Så alt i alt kan man sige, det fungerer egentlig meget ens på de to. Det er lidt forskellige resultater, jeg får frem. Jeg ved ikke, hvorfor Google af en eller anden grund ikke vil tage alle superchargerne med. Jeg har også set, at Apple nogle gange tager en supercharger med, som ikke er åben for andet end Tesla'er. Så der er stadigvæk måske lidt vej endnu. Jeg ved, i iOS 17, som kommer her og i september måned 2023, der skulle der være noget opdatering til EV routing, sådan at man kan se, hvor mange ledige lader, der er på de enkelte stationer. Om det kommer til Europa og til Danmark, det er jo altid lidt tvivlsomt. Men hvis der sker noget spændende der, så skal jeg selvfølgelig nok lave en video om det. Det var så Apple og Google Maps i Apple CarPlay. Hvis du synes om videoen, så giv den da lige et like. Og selvfølgelig som altid, hvis ikke du allerede abonnerer, tryk på abonner-knappen, så vi kan ses i den næste video. Indtil da, ha' det rigtig godt.